alt det der. Og så hænger man sin frakke på sin bøjle. Og så kommer man ind i stuen, så sidder de voksne måske og drikker kaffe, og børnene leger og tegner. Man har sin egen madpakke med, og så når man kommer med om morgenen, så skal man altså have navn på madkassen. Selve madkassen, og så skal man altså lægge den op i en kurv, hvor alle de andre madkasser ligger. Og det samme gør man med frugten. Der er en anden kurv, så når man skal spise frokost, så kommer en af frøknerne med kurven, altså madkurven, så får man hver sin mad. Vi har ikke fået nogen Når man er begyndt at spise og har fået mælk og alt sådan noget, så er der en, der spørger om, må jeg gerne dele vitaminpiller ud. Og så får de lov til det, og så får man altså sådan en grøn pille med noget surt lige noget inde i. Skal vi klippe lidt papir igen? Ja. Kom så. Vi skal klippe alle de hjerter. Når vi laver rytmik, så skal vi hoppe og sådan noget. Og børnehaven lukker klokken 5. Så vi skal hjem klokken 5. Nummer 5 altså. Ja, så har vi et meget ret i børnehaven. Der er altså meget skønt at være.